dag vil lancere et nyt brudeplade. Du er alle sammen anderledes. Altså den her, sådan ideal kvinde eller mand, som man, syr faktisk tøj til, jamen dem er der så utrolig få af. Og det gør bare, at der jo står en masse andre forbrugere, som, føler sig forkerte. At det er ligesom om, at de tektoniske plader, der udgør modebranchen, som vi har, som den bare har kørt derude, de er sådan ved at stride fra hinanden. Og der bobler alle mulige nye initiativer op, som viser en anden vej, som netop er det, som Maja Henrik taler om, som handler meget mere om, stil og om at, finde sig selv. Altså jeg tænker helt klart, at, at man som designer ligesom skal udnytte det potentiale, der ligger i de, nichegrupper, som, der nemlig er så færdig mange af. Jeg tror, det jeg lærte ved at gå på Ekmanderskolen, det var, at vi alle sammen er en lille smule handicappede. Så, i virkeligheden så, kunne jeg forestille mig at lave tøj til alle, mennesker. Jeg kunne sagtens se, hvordan man kunne arbejde med, med et koncept, som ligesom favner flere menneskegrupper. Og så ikke nødvendigvis folk med handicap, men bare folk, som, er forskellige. Det er jo selvfølgelig altid fedt at høre, også at komme rundt af en, der selv er designer, og sidder i kørestol. Altså, det er jo vildt sejt.